Jeg kan i hvert fald mærke, at det her det er en måde at være til stede på i min krop, som passer rigtig godt til mig. Trine Dupont er psykoterapeut, tidligere folkeskolelærer, og så er hun tantramassør. En sanselig og til tider meditativ helkropsmassage, hvor både massør og klient er nøgne. Trine Duponts møde med den buddhistiske tantrafilosofi og selve tantramassagen sker ved et vendepunkt i hendes kærlighedsliv. For 12 år siden, det er der, jeg sådan for alvor kommer i kontakt med tantran. Og det springer egentlig ud af en kærlighedskrise altså med min mand. Hvor han så fortæller mig, at han har noget i sin seksualitet, som han har egentlig gået, altså, som han faktisk er gået og puttet med. Og det starter en proces i vores parforhold, hvor vi ikke er i tvivl om, at vi skal være sammen. Fordi det handler ikke om kærligheden. Den er fuldstændig intakt, så vi er ikke i tvivl om, at vi skal være sammen. Men vi skal finde en anden måde at være sammen på som par. Altså jeg får simpelthen sådan, hvis jeg skal få det godt og blive glad, så er jeg nødt til at begynde at kigge på mig selv. Altså min egen seksualitet, hvem er jeg? Og da det ligesom går i gang, så ved jeg godt, at der kommer tantraen ind. Altså, Trine har en støvet bog om tantra, hun købte som 18-årig stående i bogreolen. Den samler hun nu op og beslutter sig hurtigt for at bestille sin første tantramassage. Massagen giver hende en ny oplevelse af sig selv. Der sker det, at jeg pludselig har lov til at mærke lyst og min krop og min sanselighed og mine følelser, uden at der er nogen, der kræver noget af mig, uden jeg skal være på en bestemt måde. Og der er heller ikke nogen krav til, at jeg skal give noget igen. Så den måde at være i min seksualitet og min sanselighed på, den kan jeg bare mærke, at den gør bare noget ved mig. Jeg føler mig sådan glad og kraftfuld og lystfyldt og alt muligt. Også bagefter, da jeg kommer hjem fra den der tantramassage. Ja, det er vel bare det. Men det er mit arbejdsannex. Altså tantramassagen er altså en helkropsmassage, som er en meget sanselig massage. Og hvor man kan sige, at man på en måde kan, altså nogen kan opleve at få glemt af det her, som jeg snakker om, når jeg snakker om tantra. Fordi at en tantramassage er en massage, som ikke har noget mål. Det vil sige, at det ikke er sådan en massage, der vil et sted hen. Heller ikke med seksualiteten eller den lyst, der måtte opstå i en tantramassage. Det handler meget mere om at mærke sig selv og komme til stede med sin krop og sine følelser. Og det er det, der er anderledes. Jeg havde tit sådan, når vi er på ferie, eller det har været den største længere periode, hvor man er væk fra arbejde, så begyndte hun altid at snakke om hun egentlig skulle blive ved med at være folkeskolelærer. Det gjorde hun sådan set næsten al den tid, hvor folk skulle lære. Så der var altid en eller anden tvivl hos hende, og et eller andet ønske om noget mere, kunne jeg sådan fornemme. Hvor hun så begyndte at tage en masse forskellige uddannelser, psykoterapeut og tage alle mulige forskellige slags kurser. Og det er sådan, altså psykoterapeut-delen fylder selvfølgelig også meget noget, men jeg tænker på en eller anden måde, så er det først sådan, efter hun har sådan, fundet den her tantra-massage, at hun sådan er holdt op med sådan, at rigtigt at snakke om, at hun egentlig skal bruge sit arbejdsliv til, udover det, hun gør. Hun snakker mere om, hvordan hun skal udvikle det og sådan noget, men ikke sådan, der er ikke den der, fornemmer ikke den der tvivl længere om, hvad hun egentlig gerne vil med sit arbejdsliv. Men altså det der sker, når der kommer en på besøg, som skal have en tantramassage, det er jo så, at efter vi har snakket sammen, så går jeg ind og klæder om ind i huset, og vedkommende klæder om her. Og så iklæder vi os en sarong. Så sidder vi her lidt, og vi sidder sådan og holder hinandens hænder. Og bare sådan lige mærker lidt ind. Og så rejser vi os op. Så beder jeg vedkommende om at rejse sig op. Og så går jeg i gang med den her, jeg kalder det en æring. Altså, det er egentlig en æring. Altså, man ser den anden, ærer den anden. Så jeg går lidt rundt om vedkommende. Og det foregår langsomt. Der er mange, der bliver meget berørte faktisk af den her intro. Fordi der var ikke nogen, der nogensinde har kigget sådan på dem før. Altså givet den der form for opmærksomhed, uden at forvente noget. Står overfor, klæder mig selv af langsomt. Så er jeg nøgen. Og så klæder jeg den anden af.
Og så går jeg egentlig, så går jeg hele kroppen igennem. Jeg lægger sådan mine hænder forskellige steder. Så det er egentlig mest den der, altså giver opmærksomhed til. Og det gør jeg med hele kroppen. Også kønnet. Og så når jeg har gjort det her, så beder jeg vedkommende om at lægge sig ned. Og så bruger jeg så varm olie. Altså i virkeligheden, så bruger jeg jo min krop til at massere med. Altså, og jeg bruger hele kroppen. Altså jeg er helt nede og rører med hele kroppen, og jeg glider rundt. Ja, hvordan slutter det af? Altså på en eller anden måde, så er det sådan en følelse inde i mig af, at nu, nu er det ved at være slut. Altså, det er ikke fordi jeg er træt, men det er ligesom om, jeg har måske også været alle steder, altså på hele kroppen. Og... Altså jeg er kommet mere til stede i mig selv og i min krop. Og det betyder, at jeg fungerer lidt anderledes nu, end jeg gjorde før. Før da skulle jeg for eksempel typisk tænke meget over tingene, før jeg kunne finde ud af, hvad jeg skulle. Og sådan er det simpelthen ikke mere. Altså det er som om, at der er simpelthen noget, der er sluppet inde i mig. Så jeg simpelthen er mere impulsiv, mere spontan, mere sådan... Jeg tror mere på, at det, der kommer til mig, det er det, der er det rigtige.